Inden for den arkaiske periode, så har jeg fået figuren Peplos Koen, og det er den her dameskulptur, som man kan se her. Ja, og hun er som sagt fra den arkaiske periode, som er fra år 700 til 480 før vores tidsregning. Og man mener, at hun er sådan cirka fra 530 før vores tidsregning, hvilket vil sige, at det er den senere del af den arkaiske periode. Og så er hun cirka 120 cm høj og lavet af marmor. Og hun er oprindelig fra Akropolis i Athen, og nu står hun dagen i dag også på museet i Athen. Og som hun ser ud nu, som man kan se her på figuren, så har hun ikke længere farve på sig. Men via sådan teknologi, så har man fundet ud af, at hun plejede at have farve på, som man kan se her på billedet. Der er med den orange kjole, med mere, hvor man kan se tydelige mønstre. Og hendes navn, det kommer faktisk også fra, fordi man troede, at hun havde en bestemt dragt på, der hedder det her Peplos.